For 8 år siden, der fik jeg en hjernerystelse, som fuldstændig ændrede mit liv. Jeg kunne ikke koncentrere mig. Jeg havde svært ved at huske, tale og være social. Jeg kunne ikke have et liv med fuldtidsarbejde som alle andre. Jeg havde brug for meget søvn, masser af forståelse og opbakning, som var svært for mine nære at forstå. Sådan har jeg det faktisk stadig i dag, men jeg sandede, at roligere liv har skabt balance. Jeg har kæmpet mange år for at komme videre efter hjernerystelse og en lang stressperiode. Det har medført, at jeg i dag lever mit liv med en hverdag, som jeg selv har formet. Et roligere liv og et aktivt og sjovere hverdagsliv. I dag er mit arbejde ofte mere udendørs og ikke på et kontor som tidligere. Det giver mig en større livsglæde og mere energi. Det, at jeg har valgt at kunne tage ud og surfe før og efter arbejde, er magisk. Katrine, vi er her i Klippen, hva'? Ja. Hvordan er du nødt til at være her? Jamen, det er jo næsten som at flytte hjem. Jeg kommer fra Mors. Mm. Så Camilla har altid været et sted, jeg har taget til, som har været tæt på. En legeplads? Det var det ikke førhen. Jeg har faktisk været bange for havet, da jeg var yngre og da jeg var barn. Jeg elsker at komme op til havet, elsker at gå tur ved havet, men jeg turde ikke at... Hobby. Nej. Hvad er fedt ved at surfe i koldt vand her midt i november? Det er ikke koldt. Eller, det tænker jeg ikke over. I hvert fald ikke, når jeg er derude. Hvis jeg tænker, inden jeg går ud, at det er koldt, så kommer jeg helt sikkert ikke ud. Det er derude, jeg finder en ro. Der er stillhed derude, selvom havet det faktisk larmer sindssygt meget. Men derude giver mig selv lov til at være et legebarn. Og det er jeg også brug for om vinteren. Så jeg skal derud. Man skal være et legebarn. Det skal jeg i hvert fald være. Mm. Ja. Det føles fedt. Det er fedt, når det bliver lidt mere ødet. Og ofte, når du tager ud nu, de folk, der er på vandet, det er folk, du kender. Ja. Det er dine venner. Ja. Det er super fedt. Vi tager ud, egentlig også, selvom billederne ikke er så gode. Mm. Det handler bare om at komme ud, og også faktisk komme ud og mærke kulden. Så ud på vandet, når bølgerne måske er... rimelig dårlig. Du kommer altid ind og ind og smiler. Det er sjældent, du kommer ind og tænker, hvorfor gik vi ud? Mm. Men det er altid fedt, vi gik ud. Fedt, vi gjorde det. Katrine, ud over alt det der surf, som har været en passion i lang tid, så er fotografi ved at komme ind i dit liv. Mm-hmm. Jeg elsker at tage billeder af surf. Generelt også naturbilleder, men jeg sådan går mere all in på at fotografere generelt surf. Det kan man sige, i den del af fotografi, outdoor, der er det også ofte folk, der er gode til noget. Mm. Og det er ofte dem, der bliver de allerbedste inden for det felt. Så det er jo slet ikke unaturligt. Nej, jeg ved, hvad der foregår ude på havet. Og jeg er derude selv. Min store drøm er også at begynde at fotografere. I havet? Ja, ude fra havet. Mm. Jeg vil rigtig gerne, specielt om vinteren faktisk, vil jeg gerne begynde at fotografere mere ude fra havet af. Det der med, igen, jeg elsker jo, jeg vil ud på havet. Så for mig er at få lov at komme ud på havet, og faktisk samtidig egentlig gøre det, jeg brænder for. At fotografere, men følelsen af
at jeg var helt tæt på det også, som jeg elsker at surfe. Se det smukke i bølgerne. Jeg kunne surfe den perfekte bølge, men jeg kunne også fotografere den perfekte bølge. For jeg ser generelt alt visuelt i billeder. Ja, det kender jeg godt. Tilfældigvis. Ja. I'm not where I'm supposed to be. I'm going in circles, going in circles. I should get away from here. There's a better place for me, better place for me. Trying to play my symphony, but there's so much noise around.